selvom det er længe siden, så sidder den her oplevelse stadigvæk i mig. Og derfor vil jeg gerne være sikker på, at jeg kan komme med, før jeg nogensinde sætter min hjul i en bus igen. Da jeg studerede om aftenen, skulle jeg hjem med bussen på et tidspunkt. Og jeg kommer frem i tide, og så da chaufføren kommer ind, så siger han, at jeg desværre ikke kan komme med bussen, fordi at det er ikke hans ansvar at løfte rampen ned, så jeg kan komme med bussen. Og med de ord, så kører han ellers fra mig på busterminalen, og så blev det ellers en meget, meget kold aften for mig. I og med, at jeg skulle sove i ventesalen på busterminalen. Og man kan så huske lov, blev jeg ikke røvet, men det var da stadigvæk en super ubehagelig oplevelse, som jeg besluttede mig for, at den ville jeg ikke udsætte mig selv for en gang til. Det, der også kunne være meget fedt, hvis jeg kunne få min kørestol med i en bus, det ville jo være, at jeg for det første ville nå frem til en eventuel fyraftensfølge med mine kammerater et godt sted ligesom at mødes og ligesom varme op til, at man skal drikke øl. Vi kan jo godt lide at varme op, inden vi skal drikke øl. Før vi drikker øl, så skal vi altid snakke om at drikke øl. Så kunne man være i tørvejr, og så kunne man også slippe for at være så fuldstændig udkørt, når man kom ned til baren. Og så kunne man bruge den energi på at være social i stedet for, frem for at sådan ligne en lidt tabt boksekamp, når man så endelig kommer ned til baren.